Hej og velkommen til endnu en modding video. I dag der skal vi kigge på noget der hedder Wardrobe Plus, og det vil sige at man kan lave sin egne, hvad hedder det, beklædningsgenstande. Og for eksempel den her polo, der har jeg jo sat det her logo bagpå. Der er en lille bug i ærmet der, og det håber jeg så at de får rettet i det mod. Men vi skal se på, hvordan man laver sit eget tøj. Der er indtil videre kun beklædnings... Eller ikke construction, det var den der, og så wardrobe. Der er indtil videre kun muligt at lave beklædningsgenstande og hatte. I kan se, at der er nogle af dem, der ligger dobbelt her. Og dem har vi mulighed for at lave vores egne af. Men det kigger vi selvfølgelig på, når vi kommer ind i det. Og det mod, I skal bruge, det ligger her. Wardrobe Plus skal I downloade, og så skal I selvfølgelig også bruge den her third person, for at I ellers kan I jo ikke se ligesom tøjet ligesom her, medmindre I kigger på en anden spiller, som har det tøj på. Men vi skal i gang, så vi ses lige om et øjeblik. Nu har I downloadet de to mods, så starter vi med at pakke det her Wardrobe Plus ud. Højreklikker på det og extract files med FinRAR. Så går vi ind i det her, og nu skal jeg lige have gjort sådan der, så man bedre kan se. Se, selve, der ligger en instruktion her, der ligger et ikon her, og så ligger den her sample mod. Og vi skal egentlig have pakket det her Wardrobe Plus. Det skal vi bruge ikonet, vi skal bruge moddasken, og så de to Lua scripts her. Det skal vi lige sørge for, at vi får højreklikket og add to archive som zipfil og gemt sådan der. Det er selve det mod, man skal bruge. Det klipper vi lige en gang og smider herud. Sæt ind. Så overskriver den. Så virker det. Så er det selve den her. Og der kan vi simpelthen slette det der. Det har vi jo lavet. Så går vi ind i den her og pakker den ud. Højreklik, extract files. Sådan der. Og den her, den klipper jeg en gang. Og så går jeg helt ud til roden, og så sætter jeg sæt ind der. Og den her, den kan I så kalde den der op. Det var vores, hvor vi trak ud fra. Så den sletter jeg bare. Slet. Så tager jeg den her. Og den kan jeg så kalde. Jeg sletter hen til fs22 underscore, og så skriver jeg Charlie. Og I kan ikke skrive tøj for eksempel, så I er nødt til at skrive cloth. Eller hvordan det nu er. Nu er jeg ikke, jeg skulle huske, hvordan det staves, men wardrobe kan man også skrive. Wardrobe. Sådan der. Så er det herinde, der ligger jeg selvfølgelig også et Lua script og ligger en moddesk. Og inde i den her moddesk, der kan vi jo selvfølgelig gå ind og så sige, kalder vi den Charlie Wardrobe her. Se, og så herover i den her. Og så kalder vi den bare her Wardrobe. Bum, og det er mig, der har lavet det her tøj. Charlie. Sådan. Den gemmer vi lige i første omgang. Sak. Væk med den der. Så er det, vi skal i gang med at kigge på, hvad vi egentlig kunne tænke os at lave. Vi skal bruge et ekstra program, der hedder paint.net. Og jeg åbner så her min wardrobe, og så inde i textures, der ligger de alle sammen i forvejen. Eller dem, der er mulighed. Hvis I ser her, der er en hat, 1 hat, 2, 3, 4 hatte, og så er der en hoodie, og der er en poloshirt, der er en sweater, der er en female t-shirt og en male t-shirt. Men vi starter, vi tager simpelthen bare hoodien, og der skal vi så bruge den, der hedder hoodie diffuse, og den er der. Så den åbner jeg, og der højreklikker jeg en gang, og så åbner med, så skal jeg lige finde paint.plus. Eller paint.net hedder den. Jeg skal nok link ned i beskrivelsen til de to mods. Og til den her paint.net. Den er der.
Så har vi vores, hvad hedder det, hvad hedder det nu, hoodie her. Så vil jeg have sat mit eget logo på, og så går jeg her ned i bunden, skal lige se min mus, den var der, og så åbner jeg et nyt lag, lægger et nyt lag på heroppe, her, og så åbner jeg, åben, og så finder jeg lige mit eget logo. Det ligger her, skal jeg lige se en gang, grafik, new logo, der, sådan der. Og den vil jeg så gerne have lagt ind her. Så den, jeg siger bare, kopier, sådan der, Ctrl C, og så går jeg over i den her over, og trykker på den der, og så siger jeg Ctrl V. Og det betyder jo også, at så længe, hvis jeg nu gemmer de her forskellige lag, så vil jeg blive ved med at kunne redigere i det, og fjerne noget. Og jeg har tænkt, at det skulle bare forpå her, hvis man så vil bevare størrelsen her, så trykker man Shift ned samtidig med, og så tager man fat i hjørnet herop, og så forvrider man ikke størrelsen. Sådan der, og så kan vi så flytte den ind her. Siger, okay, den skal jo sidde herop, så den, eller skal den sidde bagpå, det ved jeg ikke rigtigt. Det kunne vi også godt. Og så lige Shift igen, og så lidt mindre. Eller skal den sidde foran? Den kunne sidde hernede på lommen, faktisk. Vi sætter den her på. Der. Sådan. Så tænker jeg også bagpå, der kunne det et eller andet sted godt lige stå et eller andet tekst, whatever. Så trykker vi bare på tekst, og finder et eller andet, hvad vi nu kan lide, og så skriver vi, vi kan skrive mig. Og der skal vi lige vælge en farve. Og størrelsen, den skal nok lidt op, tænker jeg. Den skriver ikke en dyt. Det var da sjovt, den ikke gjorde det. Måske er det fordi, vi har valgt den der over. Det kunne godt tænkes. Sådan der. Man skal ikke have noget valgt her. Og så trykker vi lige på teksten igen. Og så siger vi der, og så skriver vi ja. Og så kan vi selvfølgelig lige, hvad skal man sige, markere det hele her. Vi kan bare slette det, fordi det er måske lige stort nok. Så sætter vi den til 36. Så skriver vi farmer. Og det kan vi selvfølgelig flytte. Sådan der. Det bliver her stående der. Så skal vi ligesom have lavet videre. Vi skal have valgt den her, jeg kalder den tryllestaven herop. Den hedder også tryllestaven. Så trykker vi her et eller andet sted, og så vælger den det hele. Og så kan jeg så gå herop under ret, og så omvendt udvalg, så har jeg valgt det her nede kun. Så vælger jeg lige at zoome lidt ind her. Fordi jeg vil også godt have, at den laver huller her, hvor der i A'et og R og så videre, og her imellem C og H og så videre, så trykker jeg på tryllestaven igen, og så holder jeg Shift ned, og så trykker jeg. Og så kan den sådan set godt finde ud af det. Og så har vi jo valgt det her, og det vælger jeg så at sige, at den skal kopiere. Kopiere. Og så skal vi åbne. Vi zoomer lige ud igen. En ny. Og det er den, det hedder mask. Skal jeg lige se. Vi skal lige ind i den rigtige folder. Pop, pop, pop. Tekst. Den, der hedder hoodie mask. Den skal vi åbne. Den åbner jeg så, og så laver jeg igen et nyt lag. Og der sætter jeg selvfølgelig det her ind. Og så skal jeg have valgt en blå farve. Hvis man tager nogle af de andre her, for eksempel capen eller poloshirten her. Jeg er ikke 100% sikker på, hvor blå det skal være. Men det der er blåt, det er ikke med i farvevalget. Det forbliver altså i den her. Så jeg åbner den her, og så tager jeg den her pipette her. Og så tager jeg bare en blå farve heroppe. Bum, så har jeg valgt den. Og så går jeg tilbage i den der, og så trykker jeg på backspace. Det var så forkert, fordi det var modsat vej. Så vi trykker Ctrl Z, og så siger vi ret,
omvendt udvalg, og så backspace. Sådan. Så vil det her ikke blive farvet. Hvis nu vælger at sige, at min hoodie den skal være knaldhamrende rød, den skal være blå, så vil det her logoværk ikke følge med i at blive farvet. Så skal vi så have gemt de her forskellige... og der, herover, der kan man vælge at lægge de her to lag sammen. Det kommer sådan der. Og så går vi op og siger gem som. Og det er en DDS, og det, man gemmer bare oveni i den her. Selvfølgelig, hvis du vil have flere hoodies, så er du nødt til at kalde den noget andet. Men nu gemmer vi oveni den her i første omgang, fordi det er ligesom et eksempel. Den skal nok komme ind på bagefter. Så vi gemmer, og så spørger den jo også, om man skal gemme oveni. Og der vælger man DXT1 og genererer midmaps. Okay. Så skal vi lige have fat i den sidste herovre. Den første, vi lavede, den der. Og der lægger vi igen lagene sammen. Sådan der. Og så trykker vi på gem som. Og igen. Hoodie diffuse. Gem. Ja. DXT1. Genererer midmaps. OK. Så har vi sådan set lavet vores trøje. Så skal vi kigge på vores ikon. Og det ligger jo også herinde under selve hoodie icon her. Og om I vælger, altså man kan selvfølgelig ikke, det er den mandlige og den, der, hvad hedder den, dame og herre blusen, men om hvordan man vil vælge, at man skal vise, hvad skal man sige, hvorfor en det er, altså at det er ens eget tøjmærke, vi kigger på, inden i, når man klikker på det, vi kan jo ikke generere det her tøj. Så der vælger jeg simpelthen bare at kopiere mit logo her, copy, og så der var den, og så sæt ind, og jeg beholder lærredstørrelsen, og så skal jeg selvfølgelig trykke på shift og gøre det mindre, for at jeg kan få det med ind over her. Og der kommer jeg så til at lave en fejl, kan I se, for nu er det helt forvredet, så jeg trykker på Ctrl Z 2 3 og så trykker jeg shift, og så gør jeg det her mindre. Og nu ligger den sådan her, det var sådan set lidt træls, så vi vælger simpelthen at escape den der. Nej, det kan vi ikke. Ctrl Z. Sådan der. Og så vælger vi simpelthen at lave et lag ekstra. Og så sætter vi den ind der i stedet for. Behold lærredstørrelsen. Vi trykker shift. Kører den ned i størrelse. Henover. Sådan der. Så vælger jeg jo bare, at... Altså, I kan altid bedre gøre det anderledes selv. Så sætter vi den der. Og så trykker jeg Ctrl D for at duplikere den. Det vil den ikke. Så trykker vi der på Ctrl C, og så Ctrl V. Og så sætter vi den ind der også. Sådan der. Og så skal vi gemme vores nye icon her. Og den skal selvfølgelig gemmes her. Vi trykker på gem og gem som. Og så skal den DDS igen. Sådan der. Hoodie icon, gem. Den findes, ja. Så hedder den DDXT5. Og den er der, og vi behøver ikke generere midmaps til dem. OK. Flatline sammen, ja. Det glemte jeg. Sådan, så har vi gemt det. Så skal vi sådan set lige over i XML-filen og lave det her færdigt, så jeg lukker det her. Sådan, og så har vi genereret et stykke tøj. Og vi skal så lige et hop tilbage her, og så skal vi have moddasken her. Den klikker jeg på, åbner den i Notepad++. Og nu har jeg jo kun lavet hoodien, så de andre, de vil jo også være med derinde som ikoner, uden at vi har lavet noget ved dem. Og det vil sådan set være lidt fjollet. Så hvis man, så dem vil ligesom blende ud, så jeg markerer alt det nederste her under hoodien, og så trykker jeg på Ctrl Q for at ligesom slå det fra, eller hvad man skal sige. Og hvis man vil have det på igen, så kan man trykke Ctrl Q en gang til, hvis det er samme markeret, og så vælger jeg at markere det øverste hop også. Sådan der, Ctrl Q. Så har jeg jo lavet en hoodie. Hvis nu for eksempel man vil have flere forskellige hoodier, jamen så går man jo ind, og så kalder man de her, du kan se her, der ligger, eller I kan se her, hoodie diffuse, hoodie mask, hoodie icon og hoodie. Så laver man jo bare en ekstra linje. Nu kopierer jeg lige den der, Ctrl C. Og så lægger vi en ekstra linje ind her. Og så kalder vi den hoodie 1, for eksempel her.
og så hurtigt 1 diffuse, hurtigt 1 mask, hurtigt 1 icon, og så kopierer I. Vi kan sådan set bare prøve at gøre det. Så går vi ind i vores map, hvor vores teksturer de ligger. Så har vi dem her. Og så kan man jo, vi bare prøve at lave en, man kunne egentlig prøve at lave en lille ændring på dem. Det vil jeg nu ikke gøre, men nu prøver jeg bare at Ctrl C og Ctrl V, og så lægger den dem ind som kopi. Og der kan jeg så lige vælge at trykke på den. Og ikke sådan der måske. Og så kalder jeg den jo bare, ligesom jeg har skrevet herop. Og så kan jeg lave en ekstra trøje på den måde. Man kan også vælge, nu sletter jeg lige kopierne. Man kan også vælge, at man tager og gemmer det oprindelige tekstursæt, og så ændrer man i den, og så sørger man bare for at gemme et og så videre derudaf. Men jeg sletter den her igen. Men det, hvis I nu ville lave flere, det kunne være, at I ville lave flere forskellige caps, eller hvad ved jeg. Den står til multiplayer supported. Det er helt perfekt. Og så jeg trykker på gem, og så lukker jeg det her ned. Så hopper jeg lige et skridt tilbage. Og så har vi den her Charlie Wardrobe. Den markerer jeg engang sådan der. Add to archive. En zip-fil. Slut. Tager den der, højreklikker. Klip. Ud herud. Sådan der. Og så sletter jeg den der op. For den må ikke ligge der to gange. Så skal vi ind i spillet. Og se hvordan det ser ud. Det tager lige et øjeblik. Så er vi der. Og så kan jeg se, jeg har Wardrobe Plus her. Den aktiverer jeg. Jeg har Third Person. Og så har jeg min egen her, Charlie Wardrobe. Jeg har ikke ændret noget ikon herop. Det kan jeg lige vise jer bagefter, hvordan man gør. Så åbner vi den der. Og trykker start. Eller markerer. Ikke, vi åbner ikke. Vi markerer de her tre mods. Altså Wardrobe, som vi har pillet noget ud af. Som vi selv har lavet. Og så Third Person, sådan som man kan se. Sådan der. Og så trykker jeg på C, og så står jeg i min case, tror jeg her. Så trykker jeg på P, ruller helt ned i bunden her, så Wardrobe, yes, og så tager vi den der, og så kan I se, der er så med en hoodie der, hvor der står Charlie på. Og den vælger jeg. Og så kan I jo dreje rundt her og se, der står Farmer på ryggen der. Og oppe i toppen står der Charlie, og vi kan også vælge Select Color. Og så kan I se, at lige her inde i midten der, hvor det er, det skiller lidt, også her over, hvor der står Farmer, og ind i R'et, og ind i A'et, og så videre, så ændrer farven sig med. Så det er mega fedt, det der. Sådan der. Select. Confirm. Og så ser det sådan ud. Det er da blært. Og den her, den er der så ikke nogen fejl i ærmet på. Det var der i den anden. Det håber jeg, det bliver rettet. Så det var sådan set en lille video herfra. Nu skal vi så lige vise med det her ikon her en gang. Så jeg hopper ud af spillet her en gang. Sådan der. Og så pakker jeg den her ud igen. Charlie Wardrobe. Højreklik. Extract files. Zack. At pakke ud. Vi sletter den der. Så vi kommer til at gøre noget forkert. Ind i den her. Og så lægger der noget her icon Wardrobe Plus her. I bestemmer selv, om vi vil beholde det her ikon, eller I vil lave et helt andet. I kunne sådan set gå tilbage en gang, for bare for sjov, så kunne man sådan set gøre, at man gik ind og tog den her Wardrobe Plus og pakke den ud en gang. Og der ligger jo også et ikon, den der, og sådan klikker jeg på, og så kopierer jeg den. Og den vil have herover ligge. Sådan. Jeg sletter den der Wardrobe der igen, som jeg har pakket ud. Så åbner jeg lige den her. Og den her, der kunne jeg jo så vælge at sige, godt, jeg åbner mit logo igen. Open. Hvordan ikke? Den havde jeg åbnet i forvejen, så det kunne man måske bare gøre sådan her på den nemme måde. Seneste. Så tager vi lige mit logo der. Zack. Og jeg markerer. Ctrl C. Tilbage på logoet der. Eller ikonet. Jeg tilføjer lige, min mus er den der. Jeg trykker lige tilføj lag, Ctrl V. Jeg beholder ladestørrelsen. Jeg trykker på Shift for at gøre den mindre.
Sådan der. Og det kunne jeg sådan set bare sætte der jo. Jeg ved så ikke, om man... Jamen, det dækker. Ellers så skulle jeg lige have slettet det der først. Men nu snyder vi lige lidt. Sådan der. Tak. Og vi går til det lag der så. Vi kan lige blande det der ud. Og så skal vi selvfølgelig lige huske. Tryk her. Sådan. Et eller andet sted. Sådan, så vi får det der fjernet. Åh, det var ikke så smart det der. Hvorfor djævlen skal gøre den det? Er jeg kommet til at rykke den, eller hvad? Det tror jeg faktisk, jeg er. Ja. Sådan der. Og så vælger vi lige bare den der, og så klikker vi. Sådan der. Vi finder viskelæderet. Og det gør vi lige lidt større. Sådan der. Og hårdheden helt op. Og så slet. Det var ikke den der. Pipetten. Sådan der. Og så vil jeg fylde ud, tager vi malespanden. Det kom til at se lidt dumt ud, det her faktisk. Så nu tager pipetten en gang, den der. Og vi maler lige her. Sådan der, det ser bedre ud. Lægger vi den der på igen. Vi får jo de lag her sammen, hvis man lige trykker der, og så får man lagene sammen, og så trykker vi gem. DXTX 5 er et gemme. Bum. Vi pakker den her endnu en gang. Højreklik. Add to archive. Sådan der. Højreklik. Klip. Sæt ind. Vi sletter den der. Vi hopper ind i spillet endnu en gang. Og så kan I se, øj, Wardrobe Charlie. Fedt, så fik vi ikonet med. Det var tøj. Ikon. Eller lav jeres eget tøj. Jeg håber, at I synes, det her det var en fed video. Så super. Giv den et like. Skriv en kommentar. Eller så bare følg med her på YouTube-kanalen eller ind på Twitch, når jeg livestreamer. Og I er altid velkommen til at komme ind og stille spørgsmål ind på Discorden. Kan I have det godt, indtil vi ses i næste video. Møjne!